Vi er i butikken i dag, og vi tænkte, at vi lige ville vise nogle af de nye produkter, vi har taget med. Ja, lad os gøre det. Vil du starte med at vise, hvad du har der? Vi har netop tilføjet de her, som er nogle håndbroderede bag charms og keychains. Der er blandt andet en køjfisk og nogle cowboystøvler. Der er også lige en, hvor der står mor på, og mange andre. De er super, super cute. Så har vi vores populære Signe-bluser, som er dem, man binder foran her. Og dem har vi nogle stykker af i butikken. Vi viser bare lige 2 af dem her. Og så har vi tilføjet lidt flere broderede skjorter, blandt andet den her lyserøde. Og vi har en enkelt, der er håndbroderet med vandmanden. Og med en lille blæksprutte. Og så har vi også nogle kortærmede tilføjet i butikken, som er lidt mere her til foråret og sommer. Og så har vi også stokket op på nogle flere broderede toppe og t-shirts, fordi vi faktisk kun havde 2 tilbage. Ja. Så nu er der lidt mere lækkert. Yes. Og vi havde også kun 2 toilettasker tilbage, som er de her toilettasker ud af quiltede dækservietter. Så nu har vi altså lavet nogle nye, som er i butikken. Yes. Så har vi altså også tilføjet vores fine håndbroderede lovebirds til butikken. Og der er et bredt udvalg af farver og mønstre, og nogle af dem står der også mor på. Så det var lige en lille opdatering på, hvad der er i butikken på Frederiksberg i København. Så kom forbi, hvis der er noget af det her, du synes, der fangede din interesse. Ja.